Hej. Hej. Så er jeg klar. Jamen, velkommen til. Min slides lige på engelsk, fordi jeg fik at vide, at jeg skulle være forberedt på, på lidt af hver. Men jeg forsøger på, på dansk. Jeg hedder Anders. Jeg kommer fra Display. Og det er et firma, der startede i, tilbage i 95. Dengang, der havde vi mest med internet at gøre. Faktisk helt frem til 2006, der leverede vi mest intranetløsninger. Og det var der, på det tidspunkt, der skete der en hel masse, og vi skiftede fra at være IT-hus og være softwarehus til at gå over og implementere standardsystemer. Vi startede med SharePoint og med Sitecore, og senere er Dynamic Web og Hågen Brakko senest kom til. Og vi forsøger at lave det hele in-house, både fra webstrategi, analyse, koncept over til design, implementering og efterfølgende også følge op på, om vi når de mål, der bliver sat. Vi leverer på de fleste platforme på, eller alt, vi laver det på .net, undtagen Apples platform og Android, på de mobile, på native apps over. Vi kan det meste, og vi prøver at holde det hele in-house, fordi vi mener, at det giver mest mening, for os i hvert fald. Vi er omkring 80 mennesker, og vi er fordelt lidt mellem Aarhus og København. Vi har de fleste klubber, de har flest mennesker. Men ellers så dækker vi Danmark sådan her, og vi er kun i Danmark. Vi har forsøgt, men fandt ud af, at Danmark det er et godt sted at være. Vi har en masse glade kunder, og nogle af dem kender I måske. Nu er vi selvfølgelig, det er jo en blæresite, så vi tager til de største med, men vi har også masser af små kunder, som vi følger og ligesom I ved, man tager de kunder, som man kan få, og siger sjældent nej. Men vi lægger især mærke til de små, som vi kan se, der er et potentiale i. Og det er faktisk det, vi skal snakke om i dag. Det er, det er Libratone. Libratone, de laver sådan nogle højtaler her. De er ikke så store, de har en meget høj lyd. Men hele ideen, og det er også det, der står i hele deres navn, handler om Libratone. Det mener de selv, det betyder, at man skal befri lyden. Man skal gøre, ja, fra at lyden skal ikke bare være noget, hvor man sidder nede i et fedt stereo sweet spot inde i stuen og lytter til gamle grammofonplader. Det er verden ligesom vokset fra. Nu har vi alle sammen vores musik på de her, på streaming tjenester og alt muligt andet. Og vi skal ikke kun kunne høre det i ørerne via headphones eller noget. Det handler om, at vi skal høre musikken, når vi har lyst, og hvor vi har lyst. Og vi skal ikke være hæmmet af ledninger. Så det ligger i hele deres navn. Sangfuglen her, den kommer fra H.C. Andersen. Så en lille sjov ting med fuglen, der slap ud af sit guldbur. De laver forskellige produkter. Det her, det var deres første produkt. Det hed Libratone Beat til at starte med, indtil der var en anden fyr over i USA, der fandt ud af, at der var et produkt, der hed Beat. Han havde nemlig lært nogle headphones, der hed Beat. Og så blev den renamed til at hedde Live i stedet for. Der var nogen, der havde en ophavsrettighed, som blev brugt. Så det hedder Libratone Live i dag. Deres første produkt. Den første udgave, de havde, der skulle man have en, det var inden AirPlay kom, der skulle man have en lille dims i sin telefon. Og den kunne blive væk, og den kunne gå i stykker og alt muligt andet. Så, men Libratone var de første, der implementerede AirPlay uden for Apple. Uden rent faktisk at skille AirPlay-systemer ad og sætte dem ind i deres egne produkter. Der var de første, der fik licensen til det. Det andet produkt, de lavede, det var lounge-modellen. Den er lige så bred som en 42-tommer fjernsyn. Har en fantastisk god lyd. Det den kan, og det alle deres produkter kan, det er, at de får lov til at stå i stuen. Også for konen. Og det er jo en af deres store selling points. Det er, at det er tit ofte kvinderne, som køber de her. Modsat alt andet hi-fi-udstyr, stort set. Og deres tredje produkt, det er den her. Så vi har lavet en webshop til dem fra starten af, som skal kunne sælge tre produkter. Men med lidt modifikationer. Endnu flot billede. Vi startede med at arbejde sammen med Libratone i 2010. Deres første site lancerede vi sammen med deres første højtaler.
statiske websider. Det tog ikke ret lang tid før jeg fandt ud af, det ikke var en særlig holdbar løsning, men det var det, vi kunne nå inden for den tidshorisont, som var blevet stillet os til rådighed. Senere hen så fandt vi ud af, at uBrak var den rigtige platform, og vi har lavet den her store finder, som har IP-lookup og sorterer alle butikkerne rundt om i verden efter hvad der er nærmest, eller efter hvad man har søgt efter. Vi har lavet, det kommer senere hen her også, vi har lavet et kæmpestort presserum med e-mailsgalleri og pressemeddelelser, masse billeder og forskellige kategoriseringer, som de selv kan vælge. Der er produktregistrering, alt sammen ganske almindelige ting i formularer. Men det vi har lavet med formularmodulet er faktisk ret sjovt, det er ikke det, jeg skal snakke om i dag, men det er online training. Hvordan kunne vi rent faktisk bruge det her til at få sælger rundt om i verden aktiveret og blive interesseret i produktet, ved at der måske lå en rabatkode i den anden ende af en online training, og du skulle bestå, for at du fik den her rabatkode. Men, nu skal se, alle mine noter, de lå jo på den anden her, så det kan godt være, at jeg kom til at kludre lidt i det, men prøv. Alt, hvad Vibratone har lavet til at starte med, handlede om, hvordan får vi Apple i spil. Hvordan får vi, hvis vi vores produkt, det er kun koblet op på iOS-platformen. Og hvis Apple ikke er ligesom garanteret, hvis vi ikke kan få lov til at få vores checkmark fra Apple, så kommer vi ingen vegne. Så de sendte flere delegationer til USA og fik lov, eller nådest, at sælge deres varer igennem Apple Stores, både online og i butikken, i rigtige butikker. Og det betød, at de ret hurtigt egentlig fik solgt en masse produkter. Det betyder også, at når Apple sagde hop, så hoppede man. Og man fandt sådan set også ud af, at Apple de ville rigtig gerne have en ret stor, ret høj fortjeneste på de her produkter. Og samtidig så forlangte Apple også, at de måtte ikke sætte en højere pris i Apple Stores end i andre steder. Så hver gang de solgte en højtaler gennem Apple, jamen så var marginen meget, meget lille. Så der kom et meget stort ønske, eller ret hurtigt egentlig. Det kunne være fedt, hvis vi kunne sælge gennem andre end Apple, så vi rent faktisk også kunne tjene lidt flere penge på de samme produkter. Og derfor har de også haft meget fokus på at få lavet nogle forhandlernetværk rundt om. Men de vil gerne videre og sørge for, at de har hele salgskanalen fra første idé og så frem til, at vi har leveret varen til kunden. Og de teamede op ret hurtigt i Europa med et standard webshop-firma, som kunne det hele også stå for logistikken. Fandt ud af, at jamen, det blev for hemmeligt i forhold til, hvad de gerne ville. Der var den her skabelon, vi kunne bruge, og de tog så en fast margin for at handle det hele. Men de kunne slet ikke få den her design-fornemmelse igennem på deres webshop, som de gerne ville. Den amerikanske shop har været lidt lettere at arbejde med, men alligevel ikke. Så målet med en webshop, det var helt klart kontrol over hele salgskæden. Og også, nu har jeg ikke skrevet på her, men en ret stor del af det faktisk også, at kunne få kontrol over hele brugeroplevelsen i hele salgskæden. Det første mål var, at vi skulle have fundet en solid base. De arbejdede på en Braco i forvejen, så kigger man hurtigt, hvad findes der derude, og kommer ret hurtigt hen mod uCommerce. De ville ikke gerne til at starte med at sige, at vi har en hård deadline, kommer jeg tilbage til, så vi skal bare ud i én valuta i hele Europa. Kan vi ikke godt nå det? Og vi kigger på hinanden, det kan nok måske godt lade sig gøre, hvis vi ved, hvad vi vil. Vi har en masse idéer, men der var ingen rigtig nogen, som... det er jo bare en webshop, så det er jo, vi skal bare have en webshop. Og så kan det være fedt, hvis vi også kunne det, og jo mere vi snakker om, så måtte også gerne kunne sådan og sådan og sådan. Så det var første, og vi sagde, og det var her i starten af april, vi skal bare have en webshop, kan vi nå det? Jamen, vi kan godt lave en webshop til jer, og vi kan også godt nå en deadline. Anden problem var så, at deadline den var halvanden måned senere. Og når man står i starten af april, så er der både påske og Kristi Himmelfart og alt muligt andet indover. Så vi havde halvanden måned fra ingenting, hvor vi talte med Søren og fandt ud af, at det skulle være på uCommerce, til at vi skulle levere en vare. Og så det sagde vi også ja til. Det kunne vi godt. Og vi havde så ikke særlig meget viden omkring uCommerce.
Så vi står med en ny platform. Vi har ingen specifikation. Vi ved ikke rigtig, hvad den helt præcis kan. Men vi ved, der er en demo store, og den ser egentlig okay ud. Så tænker jeg, det gør vi da. Så hvorfor skulle vi ikke gøre det? Samtidig så lægger vi så også fast på, at eller, ganske min projektmodel siger I typisk en trekant. Nu er det sagt på lidt mere smart måde her, men enten kan vi lave det billigt, hurtigt eller godt. Du kan selv vælge, hvilke to du vil have. Du kan ikke få alle tre normalt. Men når man gerne vil, så nogle gange så glemmer man det. Så vi sagde, at vi gør sgu det alle tre. Vi tager sgu med alle tre. Selvom vi egentlig godt ved, at det går mod alt sund fornuft. Sund fornuft. Så vi havde en hel masse. Vi vidste ikke, hvad vi skulle lave. Vi havde en hård deadline, og vi kendte ikke platformen. Det var vores udgangspunkt. Groft sagt. Nu er det også for at male den lidt op. Så sådan stod vi der lidt der fra starten af, men samtidig så smilede hun jo. Så det var jo det var også en kæmpe udfordring, og det var noget, vi gerne ville. Så vi sagde, at vi tager den her developer edition her, og siger, at vi kan jo se, at det hele fungerer her. Så den tager vi, og så tænker vi, okay, til første, der var en currency, vi sætter lige. Det var det, vi havde aftalt fra starten af. Hvis vi ligesom kan sætte det op som forudsætning, vi kan holde os inden for det her framework. Vi sætter lige Libretone logo ind her, sådan lige med lidt plaster på, og sådan lidt, upti, så er vi der. Det var udgangspunktet. Ja, vi nåede det. Vi nåede også meget mere, end det vi satte os for. Fordi efterhånden, som man finder ud af, hvad systemet kan, og ønskerne begynder at vælte ind, så fandt vi faktisk ud af, at det var ikke en demo store med et Libretone plastret op i hjørnet, som de ønskede. De ønskede jo Cashmere på deres website. Det tager blod, sved og tårer, men vi nåede det, og vi nåede det rigtig godt. Nu ved jeg ikke, om I kender den, men sitet her, det der er rigtig meget bygget ind i det. Der er jo stort set det eneste, der er tilbage her fra demostoren, det er, at vi har det er slideren, den har så til gengæld også lavet dynamisk. Ellers er produkterne stillet op, og vi har sørget for, at man kan sortere produkterne i den rækkefølge, man gerne vil have. Og igen, vi snakker hele tiden om, hvad kan lade sig gøre, hvad kan vi nå? Hvis demostoren kan det, så kan vi nå det. Det var lidt ligesom vores svar på en specifikation. Vi fik lavet et site, som er super skarpt i en hel masse valuta, jeg kommer igennem det her. Forsiden, produkterne vælger man fra i dag fra uCommerce eller fra Umbraco i første version. Valgte man det inden fra uCommerce. Kategorisiden var i første omgang fravalgt. Den blev senere tilvalgt. Den der er sådan set ikke så meget at sige, enten at hvis vi prøver at vende tilbage, alt efter hvilket produkt man har, så er der nogle produkter, de fylder dobbeltplads, nogle fylder enkeltplads, så der er også en masse teknik bygget ind i det. Og produktsiden her, som er den side, som er sådan teknisk den tungeste. Man kan vælge forskellige varianter, selvfølgelig. Tilføje til kurven, man kan se flere forskellige produktbilleder, som selv skifter. Der er masser af user reviews, der er press reviews, som man kan køre op og ned imellem. Der er likes, vi kommer omkring det hele. Når man har trykket på add to basket, så får du ret kraftigt at vide, at du har købt noget. Det er måske en fejl i flere webshops i dag, at man er nogle gange i tvivl om, fik man det lagt i kurven. Det er man ikke her. Kommer over til sin kurv og ser, hvordan i en pæn opstilling, hvad det er, man har købt. Igen, en af de sjove ting, vi havde med uCommerce, det er jo, at det her felt, det er jo trukket ind fra backenden, men der var så en del af feltet, som skulle beskrives med fed. Og hvordan gør man så lige det? Så der fik vi ham der jQuery lidt i spil. Og det er flere af de her ting, det er, der har lige haft en hjælpende hånd indover fra JavaScript. Fire forskellige betalingsformer, PayPal er lige ved at komme på. En af de ting, som vi er egentlig rimelig stolte over, det er, at vi fik også integreret selve betalingsflowet. Også en af de ting, som der var fravalgt fra starten af, jamen så må vi bare bruge ePay's normale pop-up.
Men da vi så egentlig kom til det, og folk var kommet det her meget fine interface, så ville man egentlig ikke, så ønskede vi ikke, eller ønskede Libratone ikke, at vi kom over på ePay's betalingsløsning. Så vi fik integreret betalingsløsningen direkte på sitet også. Oh, skal jeg se. 6 valutaer ligger løsningen i. I de 3 Danmark, dansk, norsk, svensk, schweizisk, euro og pund. Så det var også en væsentlig udvidelse af løsningen fra starten af. Og i så mange lande. Og det var også en af de ting, hvor vi lige havde en hjælpende hånd fra uCommerce. Det var super at have den på sidelinjen. Når der var nogle ting, når vi i den grad snakker multi-country sites, der har været nogle, der har vi haft brug for lidt support undervejs, og det har været der. Vi har en integreret social media på hver produkt, så man kan simpelthen se, hvor mange har liket det enkelte produkt, og pinnet det på Pinterest og tweetet det. Så det har været endnu en lille ting, som tog forholdsvis lang tid. Vi skulle både have en god performance, men vi skulle også have de her likes ind, og man skulle kunne like direkte på siden hurtigt. User reviews. Der fik vi lavede user reviews i version 2, som kom lige her i starten af august. Og det tænkte vi, ja, vi lægger user reviews på, og så der var masser af plads til dem. Tænkte vi, at så mange kommer der nok heller ikke. Indtil at man begynder at udskrive en konkurrence på, at hvis I skriver et user review til os på vores hjemmeside, så er I med i lodtrækningen om en zip. Så der kom 300 user reviews på, på 2 dage eller sådan noget, og de var sjovt nok næsten meget positive. Jeg ved ikke, om det er helt lovligt eller hvad det er. Det var ikke noget, vi fik besked om, men de ligger i hvert fald derinde. Så vi er i gang med at simpelthen skulle finde ud af, hvordan kan vi sortere, hvordan kan vi sørge for, at de ikke fylder for meget. Fordi nu bliver nogle meget lange sider. Rich snippets er også en af de ting, som vi har arbejdet meget med, for simpelthen at få et bedre søgeresultat med ud på sitet. Altså user reviews, prisen, beskrivelsen. Vi har også arbejdet med, vi har ikke gjort det nu, men vi har fået det hedder brødkrumme med ind, så man får en endnu pænere visning på sitet. Noget af det næste, vi skal til at lave, det er en amerikansk store. Vi har en siden til at lave det, og en kanadisk udgave. Det, der er specielt ved dem, det er, at selve check-out-flowet ikke ligger i uCommerce. Man starter i uCommerce og ender egentlig, når man ligger i kurven, og Digital Rivers e-commerce store. Det lyder så fint, at det er indtil en integration stort set. Det er stort set kun et link, man skal fyre over, men stadigvæk, man skal have ting til at fungere. Ting skal være oprettet rigtigt begge steder. PayPal er vi gået i gang med. Men har vi så nået de mål, vi skulle? De havde et ønske om at sælge 8-10 højtalere om dagen. De har været op og sælge 8-9 stykker på de bedste dage. De ligger stadigvæk lige lidt lavere, men der er meget, der tyder på, at vi skal nok komme derop. Der kommer endnu et nyt produkt her senere i september og oktober. Og bare det, der kommer et nyt produkt, gør også, der kommer mere awareness. De kommer i Engadget og alle de andre sites, som gør, at deres trafik eksploderer. Bare det i sig selv vil gøre, at de sælger flere produkter. Ja, det har været hårdt, og man kan ikke vælge alle 3. Du kan kun vælge 2. Det har også været enormt lærerigt, og vi har lært ekstremt meget om uCommerce og en hel masse andet. Ja? Det ser for det første super godt ud. Tak. Jeg bemærker, at den der kuponkode, ja, i check-out-flowet, ja, det spørgsmål får jeg tit, det kan lige så godt være spørgsmål til rummet, om oplever I, at der er nogen, der falder fra der, fordi så skal I tillede efter den kuponkode. Jeg er lige i tvivl om, at jeg skal sige til kunden, men nu fyldte den op, ja, der. Ret stor del af deres online order, der er faktisk brugt kuponkode. Så de er... Hvor finder de dem hen? Dem har de givet dem rundt til
til rigtig mange forskellige. Så jeg ved ikke, om de har fået dem på e-mail, eller hvordan de har fået dem. Så vidt jeg ved, så har de ikke trykt dem på postkort, eller sendt dem på anden vis. Det er jo en interessant tese, om der er nogen, der har brudt sig, fordi de ikke har noget app på ombud. Altså, jeg ved selv nogle steder, hvor der står med ret store typer, har du en kupon ud til tasten her, så jeg tænker, det er alligevel ærgerligt, jeg ikke har den. Men jeg ved ikke, om... Det er et dyrt køb. Det vi kan se herinde, det er jo sådan en drømmekøb, ligesom Apple. Altså, det er jo ikke... Konverteringsraten er ikke særlig stor. Det er sådan et drømmeprodukt, hvor du går hen mange gange. Du ligger måske også i kurven. Du er lige ved at trykke. Ej, så sætter konen ind, og så skal man maske op i stedet for. Eller. Så det er... Vi kan se, at det er ikke konverteringsmæssigt ikke det bedste site, men det, jeg tror, det simpelthen ligger i produktet, det er altså give tæt på 3500 for sådan en som den her. Det er mange penge. Jeg siger, jeg bliver med det der på kuponbordet her. Nu kan jeg have erfaring med. Ja, jeg sidder jo i workshop ved siden her også, der bruger vi kuponkoder og e-vidskab, og det fungerer. Altså, vi bruger også Facebook og de her gratis, altså rabatsider og alt muligt andet, hvor vi prøver at slynge det ud, og det fungerer for os rigtig godt. Og i en marketing og så videre. Noget af det næste, vi skal til at gøre for at promovere sitet ud af til os, det er lave feeds til EDB-priser eller HiFi-priser, hvad det nu alle sidder, Pricewater, for at få produkterne ind der også. En kollega af mig har en site, som hedder rabattweb.no og DK ja. Og SK. Ja. Så hvis dere kontakter Rabattweb med en discount code, så er det mange, som surfer på hans site og finder rabattkoder der, for så gå videre til siten din, kanskje den rabattkoden og kjøpe. Ja. Så du kan stille dem litt høyere, ikke noe? Ja, ja. Men sjekk ut rabattweb.no, og jeg er ganske sikker på at den har også DK. Rabattweb. Ja, det vil jeg gøre. Og man kan sige, at det kan sagtens betale sig at give en rabat. Altså hvis alternativet er at sælge den gennem Apple Store, hvor der er en meget lille margin, og her, der har de ikke nogen, der er ikke, der, de skal ikke betale en margin til nogen forhandlere, de har det hele selv. Sælger de stadig gennem Apple Store? Eller er de lukket? Nej, de sælger stadig gennem Apple Store. Okay. Det gør de, men de er ikke afhængige af Apple længere, nej. Som de har været tidligere. Det er prisen. Hvad siger du? Det er pris. Det er det. Det er pris. Og det har været let at se, hvor, når vi skulle sætte priser op, vi skulle hjælpe med det. Gå ind og kigge på Apples side. Det er så sådan en måde at omgås den der, at man skal have samme pris, at man skal finde en rabatkode på det der meget. Det er det. Ja, det er det. Det er det. Men de har haft meget god erfaring med lige præcis der med at uddanne deres sælgere i butikkerne. Når de ikke kan tage kunderne i hånden hele vejen igennem webshop, jamen så kan de lave noget online training, og så for at de her sælgere, de skal gå igennem det, jamen så ligger der altså en rabatkode i slutningen af den, som måske har en lidt højere procent end de ellers giver til kunderne, men så har sælgerne altså også været igennem hele den her online training og optjent et vist antal point, før de kan få deres rabatkode, og det virker også. Ja. Dem her, der så ligger det i kurv, og I kan få fra igen og komme tilbage igen og så videre. Har I prøvet at fyre noget af for dem at sige efter x antal dage, eller hvis de har været inde og genbesøg, eller hvad? Altså er der noget logik nu i dag, der prøver at høre lidt på den der... Det har vi ikke, det har vi ikke lavet. Nej. De bruger AdRoll og alt muligt andet, så folk, der har været på deres site, bliver bombarderet med annoncer fra... Jeg tænker på den her helt bevidst at sige, okay, nu har du lagt det her produkt i kurven 1, 2, måske 3 gange, ja. Og ikke gjort noget ved det endnu. Ja. Nu sender vi så den her voucher ud til dig og siger... Jamen vi ved rent faktisk, så skal man skal ikke logge ind, før du... eller du skal sådan ikke logge ind, men på det tidspunkt, hvor du lægger noget i kurven, der ved du ikke, hvem det er. Nej. Det er først på steppet efter, ja. At vi beder om folks e-mailadresse. Okay. Så derfor kan vi ikke gøre det. Men er der ikke nogen, der kommer over det step også, kan man sige, fordi de er så stadigvæk droppet fra? Der er mange, der er rigtig mange, der hopper til payment-vinduet. Ja. Og så gør det. Det er der, kronen kommer ind. Vi bliver nødt til at stoppe dig nu. Ja, sorry. Sorry. Jeg synes, det var super godt. Ja.